Bagfra! Han er lige inden for døren! Ton for ham, ton for Er det ham. det sidste? Ton for ham. Og han er lige ude bag døren. Der er et vindue lige bag dig. Ops. Tag gasmasken. Han er lige der. Ton. Vi skal ton for sådan der. Ton for tid! Løb efter ham der! Ton for ham! Ja! De kommer igen. Ton for! Bro, der er en gasmaske. Skal jeg på, okay? Lige til højre for dig. Kig til højre. Det er mig. Der, tag den der gas. Åh, fuck det. Okay, kom så. Riot shield. Har du smokes? Det har du ikke vel? Nej. Ja, tag den der. Og så han nu! Du kan stunne ham, Skynd dig, kom ind i huset der! Play. Bare bliv siddende der. Det er 2 mod 1, men du har tonfra. Ja, vær klar. De er lige til venstre for dig. Husk, du har stun. Ram væggen på stun. Ind i væggen. der. Ja, ud! Så den anden. Nej! Hold da kæft! Ej, hvis den ikke havde... Ej, du blev dræbt. Det var granaten bag dig, der dræbte dig. Det var ikke engang ham. No. Hvis den ikke havde lukket... Hvis den ikke havde lukket så hårdt på jorden... 6 eller 7, tror jeg. Hvis den ikke havde lukket så hårdt på ham, der var downet, så tror jeg godt, du lige akkurat kunne have sejlet over og fået ham den anden også. Ej, hvor er det ærgerligt. Det var sindssygt. Det tror jeg er det bedste Warzone, jeg har spillet. Hold kæft, det var sejt, mand.